Undskyld. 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 Undskyld, at jeg bruger det her udtryk undskyld så meget. Jeg siger bare undskyld, hvis der er nogen, der bliver alt for sure på mig, eller alt for ked af det. Skub. Halv liter fadøl ned ad dig. Ej, sorry, det må du undskylde. Det er okay, hvis de andre siger undskyld. Det behøver jeg ikke at gøre. Stik mig en undskyldning. Nu? Jeg skal ikke give en undskyldning. Ej, det var også mig. Ej, det var ikke det gjorde. Ej, det må du undskylde. Gud, og det er bare typisk mig. Undskyld. Hvis jeg ikke bare undskylder, så kører vi videre. Undskyld. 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 Undskyld, herre. Må jeg byde med et kirsebær? Undskyld. Jeg synes, jeg har helt vildt mange gode idéer om, hvad undskyld betyder, og hvad det står for, og hvad der er rigtigt og forkert. Men jeg tror måske ikke, jeg er så god til det selv. Du har hellere slået op i en ordbog og sige, det betyder bum, bum, bum. Ordet undskyld kommer fra middelaldertysk, nedertysk, og det hed der Entschulden. Og det består så af to led, så at sige. Det betød at fritage for skyld, og egentlig afskylde. Det er dette ent, som i dansk har formen und. Og det betyder altså så fritage for skyld. Undskyld. Men i dag er det jo i alle tilfælde sådan, at vi har to hovedbetydninger af ordet, nemlig at tilgive Undskyld. og beklage. Undskyld. Undskyld. Undskyld er jo et alvorligt ord oprindeligt, men så er der gået inflation i det, om man så må sige. Det sker jo med alt efterhånden. Altså, det er ikke bare ordet undskyld. Men vi bruger det faktisk som sådan en ren kommunikationsfaktor. Fordi for det meste bliver undskyld jo brugt, når det er sådan nogle små bagateller, hvor det nærmest mere er en høflighedsfrase. Man bruger jo ikke bare ind i en på gaden eller et eller andet. Jo, nogen gør selvfølgelig at sige dig for, at det er svin, ikke? Men når man ikke vil det, så siger man pænt, det må du undskylde. I stedet for at sige, møde en mand på gaden og sige, fister, stik mig lige noget ild. Så er det respekt for den andens integritet at sige, undskyld, må jeg bede om noget ild. Jamen, det er jo brugt meget i flæng, synes jeg, efterhånden, ikke? Altså sådan, jeg tror ikke, at det er sjældent, at der bliver lagt særlig meget i det. Man skal vælge lidt, hvornår man bruger det. Man skal ikke bare bruge det sådan, fordi så mister det selvfølgelig også noget betydning, eller så bliver det bare et overfladisk undskyld. Det er altså jo egentlig noget fjolleri, altså hvis man tager ordet bogstaveligt, fordi jeg er jo ikke noget umoralsk menneske, fordi jeg gerne vil forbi med min indkøbsvogn, når der står to og snakker. Men det fungerer jo meget godt, altså. Det er en sådan høflig måde at påkalde sig den andens opmærksomhed. Ja, jeg synes, det er fint at sige undskyld i situationer, hvor det ikke var med vilje, det man gjorde. Og så synes jeg, det er fint at sige undskyld, selvom det et eller andet sted var med vilje. Men hvis man virkelig har fundet ud af, det her angrer jeg, det vil jeg ikke gøre igen. Og man virkelig ved, det vil jeg ikke gøre igen. Det er virkelig en undskyldning, men også i. Et menneske, som aldrig siger undskyld, og som aldrig bekender sine fejl eller noget som helst, når man hører ordet undskyld fra sådan en person, så er det virkelig en stor ting. Så ved man, at personen virkelig har overtrådt nogle grænser for at sige undskyld. Ja, altså, der er mange mennesker, der ved, at de måske har en side i dem selv, som er forkert. Men hvor de altid vil sige, nå jamen, sådan er jeg bare. Nå, men det må du altså undskylde, men sådan gør jeg altså bare. Det ved godt, det er forkert, men sådan gør jeg, det må du undskylde. Tit synes jeg, at undskyld kan blive brugt til at lade være med at tage ansvar. Hvis jeg er et røvhul, jeg vil hellere sige, jeg er tit et røvhul. Det er en del af mig at være et røvhul. End at gå og være et røvhul indimellem og hver gang sige undskyld. Jamen, hvis en person kommer og siger undskyld, sådan er jeg bare, men jeg vil ikke ændre på det, så er det jo ligesom, så er bolden kastet tilbage til mig, ikke? Så må jeg ligesom sætte mig ned og tænke over, hvilke gode sider har den her person, og har jeg lyst til at have den person i mit liv, eller har jeg ikke? Og det er jo egentlig fair nok. Det er bare skal løje. Til gengæld er jeg ærlig.
Så hvis du synes, det er så usympatisk, det er så egoistisk, så kan du lukke døren og gå. Selvom det kan krænke mig eller såre mig, så tilgiver jeg dig for det menneske, du er. Det er den største tilgivelse, altså. Det er ikke nogen ydmygelse at stå ved sit ansvar. Tværtimod, det er en voksen ting at gøre. Så kan tilgivelsen jo gå begge veje på den måde, at man også tilgiver på forhånd, hvis man ligesom kan se, når man, det menneske er sådan her, og det er ikke fordi mennesket mener noget ondt med det, eller ved mig noget ondt. Det er bare det, sådan det menneske er. Der er ikke en entydig sammenhæng mellem det, jeg er og det, jeg gør. Jeg kan vælge. Jeg må finde ud af, hvem jeg er, og så må jeg vælge at gøre et eller andet, der er relevant i forhold til, hvordan jeg er. Altså, der er virkelig nogle mennesker, som gør nogle utrolig stupide, dumme ting, men de aner det ikke. De ved det virkelig ikke. De synes ikke, det er dumt, det de laver. Dem, der laver nogle utrolig dumme, stupide ting, og godt er klar over det, de er også i stand til at arbejde med det. Man bliver ikke mindre af at indrømme, at man har været idiot, eller man har såret, eller gjort noget, der er forkert. For hvis du ikke kan gøre det, så kan du heller ikke rette din egen fejl. Så kan vi gå tanden videre og sige, hvor mange er interesseret i at rette sin egen fejl. Hvis jeg selv godt kan stå inden for det, og ikke, egentlig ikke kan se noget forkert i det selv, og måske lige så vel kan synes, problemet ligger hos det andet menneske, der bliver stødt over det, så kan man jo godt synes, at så er det jo det menneske, der har et problem. Undskyld. Det må du meget, meget, meget undskylde. Der bliver lagt meget i selve det lille ord undskyld, i stedet for at have sådan en større forståelse for alt det, som det egentlig dækker over. For i virkeligheden er det bare en forkortelse. Man kan ikke bare sige undskyld. Man er nødt til på en eller anden måde at give en forklaring. Vi har alle sammen et ideal om, hvad det er at være et godt menneske. Og blandt andet bruger vi undskyldningen til at undskylde, at vi ikke hele tiden lever op til det ideal. Men samtidig synes jeg sgu også, det er vigtigt at holde fast i, jamen vi er ikke vores ideal. Og det synes jeg godt, man kunne savne nogle gange, at vi så står mere ved, at vi ikke er vores ideal. Så tingene kommer til at stå klare. Jeg siger i ramme alvor, at det vigtigste her i livet at finde ud af, det er at finde mod til at være skyldig. Og det synes jeg er en god sangbund at have for talen om undskyld. Mod til at være skyldig, det betyder ikke, at vi skal ud og samle på skyld. Det betyder, at vi skal ture være skyldige, når vi bliver det. Altså, det er et ord, du ikke kan diskutere, fordi det er så individuelt. Fra menneske til menneske. Du har kastet ord ud i luften, som der kan siges 1000 andre ord om. Undskyld. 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 Men det er mennesker, der bruger ord. Så det er afhængigt af det menneske, der bruger det ord. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.